Endnu en dag her i Japan. Velkommen til den her video. Godt at se jer. Jeg håber, at I er klar på en video. Ellers så vil I nok ikke have trykket ind på den her video. Hvis du er ny her på Shazamika-kanalen, så vil det betyde sindssygt meget for os, hvis du lige vil trykke abonner. I dag skal vi spise på de underligste og mærkeligste og sjoveste restauranter og caféer her i Japan. Og vi siger jer, der er mærkelige steder her i Japan. Meget. Så det bliver mega sjovt. Lad os komme afsted. Super dejligt vejr i dag. Frem med paraplyen. Det er altså også lidt hyggeligt det her, ikke? Jeg håber ikke, det kommer til at regne hele dagen. Det lover at regne hele dagen. Yeah! Det er en regnværsdag. Lige ude efter... Med kasketter. Ja. Den første restaurant, vi havde tænkt os at spise på, den er permanent lukket. Det var en robotrestaurant. Vi kunne se, at flere ledte efter den der skide restaurant. Den var bare ikke åben. Og der er også mange af jer, der har skrevet, at vi skulle tage på sådan en, men ja, det kan man ikke. Ikke lige nu, men vi prøver at finde en senere. Krydser fingre for, der er andre. Det er der jo. Der er mange robotter her i Japan. Det er det. Den restaurant, vi har fundet i stedet for, hedder Dancing Crab. Jeg tror faktisk, de danser derinde. Skal vi ikke gå ind? Trapperestaurant. Hvorfor skal vi have det til morgenmad, Mika? Shh, jeg ved det ikke. Twelve seconds later. Det gør ondt i mine ører! Hvorfor begyndte de at danse? Vi kommer ikke. Hvad foregår der? Så går de bare tilbage helt normalt og begynder at tage imod bestillinger. Prøv at se. Ej, det er virkelig en sund arbejdsdag. De sådan danser bare. Handsker? Det er til krabbe. Nå, det giver god mening. Du ligner bare sådan en sød lille krabbe. Hvad er det her for noget? Det er krabbesaks. Er det? Oh, hold da op, det var hurtigt. Altså, der er virkelig gang i den her restaurant. Og vi spiser alt med fingrene. Ej, det er sjovt. Jamen okay. God cæsarsalat. Where are you from? Denmark. Oh, nice. Hun sagde lige, you look so cute. Det her, det er krabbekage. Op og frytter. Okay. Wow. Hvad filan, siger jeg bare. Det er for sindssygt, det her. Okay, Mika, hvad synes du om oplevelsen? Det var virkelig en sjov oplevelse. God mad og sødt personale. Fedt sted. Lidt for meget fest. Hvor meget betalte vi for den her oplevelse? 11.000 japanske yen. Det svarer til 550 kroner. Det er okay, synes jeg. Vi fik meget mad. Altså, vi kunne slet ikke spise det hele, faktisk. Nej, men det var sjovt. Og ja, vejret er stadig lort. Jamen, det kan også noget, synes jeg. Lad os komme videre i byen. Vi har jo lige spist krabbe, og nu vil jeg gerne krabbe efter nogle forskellige ting. Det var en dårlig joke, Jasmin. Okay, jo, en krabbe var også en klog. Ja. Jeg vil gerne have den her bam. Så nu har jeg tænkt mig at prøve at krabbe efter den. Jasmin, stop. Har du nogle penge? Okay. Åh, det er en billig bamse. 100 yen er seriøst 5 kroner, så hvis jeg kan få den her bamse til 5 kroner, så er jeg glad. Kom nu. Den er god. Nej! Hvad? Hvorfor giver den slip på den? Det må man ikke. Det var spild, det der, af 5 kroner. Jeg har altid elsket Peter Plus, og derfor så skal jeg grab Peter Plus lige i numsen. Ja. Åh, du maser bare hans numse. Ej, den er dårlig. Ja, fedt. Nej, Jasmin. Ikke flere krammer nu. Vi tænker lige at smutte ind på Made Dreaming og få os en dessert. En dessert. Du skal lade være med at rette mig. Ej, der kom så meget vand på gamer. Så meget vand på mig også. Det her, det er simpelthen Made Dreaming, og vi har spist her før, men vi skal simpelthen lige vise jer det. Man bliver serviceret af de her kawaii-piger.
Mates, nej, jeg skal ikke forklare det. Jeg tror bare, vi skal ind og prøve det. Hello. Do you have a table for two? Okay. Table for two. Okay. Her kan I se deres menu. De har nogle virkelig nuttede ting. Nu er vi jo ikke super sultne, fordi vi for ikke så lang tid har spist mad. Men vi tænker at tage sådan en sød lille dessert en slags. Når vi skal kalde på dem, så må man ikke sige undskyld mig på deres sprog, eller excuse me, eller noget. Man skal sige nyan nyan. Det er det her, jeg tænker mig at sige. Nyan nyan. Chocolate banana. And should also melon soda? Yeah, two melon. And melon soda too. Could you find it? Wow. Jeg fatter intet. Jeg elsker den måde, de snakker på. Så nuttet. Thank you. Ja, så har vi fået sådan nogle her. De er meget nuttet. Okay. Yeah. Okay. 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 Hello, my name is Miu. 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 Nice to meet you. Nice to meet you. Japanese. Vi har fået melon sodavand. Det smager bare grøn sodavand. Oh, may I introduce myself? Okay. Oh, sorry. This is just Japanese. Denmark. Yeah. Delicious. Delicious. Moi. Prøv lige at se, hvordan de ser ud, de her. Chokolade, banan, og hvad har du fået? Jeg har fået en jordbær. Rabbit eller sådan noget. Ligner lidt en kanin i hvert fald. Jo, det er det. Overvej lige, hvor nuttet de er. Åh, cute. De smager faktisk rigtig godt. Har du smagt den? Ja, lige smagt på den. Like this. Ja, that's good. Okay. Jeg sagde jo tidligere, at vi ville finde en robot, så nu har vi fundet en lille robotcafé, hvor der er en robot, der servicerer. Vinkede den lige til mig. Hej. Så jeg tænker, at vi snupper en kaffe fra den her robot. Hej. Den er mega sød. Jeg vil kalde ham Bent. Ej, hvordan kan den det der? Jeg forstår det ikke. Den er bare blevet oplært. Den er ungearbejder. Nå, ungearbejder. Okay, jeg ser. Godt gået, men. Det er meget imponerende, at han bare kan stå for alt. Det er kun ham, der er her i Bixen. Okay, så må vi bare se, om det her smager godt. I forhold til, at det er lavet af en robot. Skål. Cheers. Den mangler jo bare lidt sirup. Min er sådan lidt bitter. Det er okay. Og du bliver bare ved med at vinke til os derovre. Altså, du har ikke engang lavet en god kaffe. Det er okay, ven. Du er også bare en robot. Ja. De bliver nok bedre og bedre til det, de robotter. På et tidspunkt, så kan de begynde at lave mad. Så kan de lave sådan en lækker 10-retters menu til en. Ej, det er det dårligste, jeg nogensinde smagt. Alt for mange islændinger. Vi blev simpelthen ikke tilfredsstillet af den der kaffe og den robot der. Så vi har fundet en robotrestaurant. En anden robot. Lad os prøve at komme hen til det. Hej, kan du fortælle os, hvor restauranten er? Super. Op, tror jeg, han sagde, ikke? Ovenpå. Vi fandt det. Woohoo! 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 Det er spændende, om vi bliver taget imod af en robot eller et menneske. Nok et menneske, ikke, Jasmin? Ej, det tror jeg sikkert ikke. Ej, okay. Kig på receptionen. What? Vi skal følge efter den her. Har vi fået at vide? Ej, hvor er det sejt. Ej, det er så sejt. Overvej, den viser os hen til vores bord. Er det her? Nej, får du det her bord? Ja, det her. Okay, tak, ven. Wow, hejsa. Hej. Jeg kan ikke lide den vinkel, jeg tager. Gangnam Style. Og så kommer en robot der med mad. Okay, nu må du godt stoppe med at rappe nu. Stop, skat. Hvorfor råber den af os? Nej, ikke mere. Ikke mere nu. Nej, den starter igen. Slap af. Jeg kan ikke til det her, seriøst. Jeg tror, der er noget galt. Den har gjort det her 3 gange nu. Hvad foregår der? Altså, den følger mig seriøst. Vi får, hvis det er ny, tror jeg, fordi vores var broken. Okay. Så tænker jeg lige, vi skal prøve den af med en lille dans. Nej, det er smidt ikke mere. Ja, vi har bestilt 2 salater. Hvor smart. Kommer du tilbage med bestikket? Hvor skal du hen?
Det ser godt ud. Gør det faktisk. Fint nok. Jeg vil bare lige sige, det er vores anden Caesar-salat i dag. Caesar-salat er bare godt. Ja. Det er umuligt, det her. Ej, mega. Jeg kommer til at ølge kagen. Men altså. What en god dessert. Tusind tak. Farvel. Ha' det godt. Det har været dejligt at møde dig. Og tak for nu. Vi ønsker dig alt det bedste fremover. Ja, fortsæt det gode arbejde. Hej hej. Hvorfor sidder vi i det her tøj, tænker I nok? Det er fordi, at vi er hjemme på hotellet, og vi har tænkt os at gå i Spanien. Vi ved ikke, hvor meget spa det er. Jeg tror basically bare, at det er en pool, men det er også lækkert nok. Vi er ikke færdige med de sjove restauranter endnu. Vi har en senere i aften, som I skal glæde jer til. Altså, det kommer nok til at være den mest crazy overhovedet i dag. Men lad os komme op til poolen. Det var godt nok mærkeligt. Så gik jeg lige derind, og så var alle nøgne. Det er fint nok, der er steder, hvor folk er nøgne, men der var sådan to gamle mænd, der bare lå i det der lille bassin og sådan var sådan... Helt nøgne, eller hvad? Ja, med spredte ben. De lå sådan her. Og så var jeg sådan, jeg kan ikke være i det her. Jeg vil hellere slappe af på værelset. Jeg nåede aldrig derind, så jeg nåede ikke at se de smukke syn. Jamen fedt. Det var en fornøjelse. Vi prøver at nå et tog. Kom så. Vi nåede det ikke. Nej, nej, nej. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Vi kom med toget. Yay. Vi er fremme nu. Det vi er fremme ved, Mika. Skal du lige fortælle, hvad det er for noget? Jamen lad os bare vise det, Jasmine. Lad os vise indgangen og gå derind. Okay. Café. Okay, det bliver spændende. Vi skal ind til nogle vampyrer og spise. Det er overhovedet ikke sådan her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør sådan her. Den er da også lidt vampyragtig, den her elevator. Wow. Ej, stop så med de der bide der. Jeg bliver bare virkelig inspireret af det her. Wow. What? Wow. Hvor er der mørkt herinde? Jasmine. Ja? Hvad er det, vi begiver os ud i? Jeg ved det ikke. Okay, så drinkkortet, det er sådan en kiste, man bladrer. Er der blod i alle drinksene? Og selve menukortet er også bare sådan en gammel, gammel bog. Vi har faktisk bestilt sådan et kors, hvor vi får en masse forskellige mærkelige vampyrretter. Det glæder jeg mig til. Det glæder jeg mig også til. Det var ikke uhyggeligt. Nej. Nej. Prøv at se den her drink. Det er for sindssygt det her. Og nej, det er ikke en lille lampe, der er nede i. Den er magisk. Oh. Jeg elsker, hun bare fyrer af med japansk. Den anden drink, vi har fået, ser sådan her ud. Hvad er det her, Jasmine? Lige fået noget nyt mad. Og hun hælder blod ud over. Wow. Voldsomt. Så står der bare rip. Og så hælder hun bare det der ud over. Det er jo sådan en Batman-kaster. No. Nej! Mika, har du blødt igen? Det går ikke særlig godt. Den drypper af blod. Det skal lige sige, det ikke er blod selvfølgelig. Det er et eller andet jordbær noget. Wow. Vi har en kiste. Hvad er det der rundt om? Skinke? Yep. Det sorte blæk fra en vampyrs hjerte. Der er virkelig pyntet uhyggeligt op. Lidt kedelig ret, hva'? Der bliver ved med at rulle retter ind. Se selv. Det her, det er en hånd. Hvad er det her? Føf. Det smager faktisk fint. Fedt nok. Fedt nok. Åh nej, hvad sker der? Wow! Jasmine, hvad foregår der? Hvorfor satte de ild til vores mad? Jeg vil gerne spise det. Au! Vi har fået dessert, og der er to øjne i. Skal jeg lige smage et øje? Hvad er det lavet af? Ej, det er ikke rigtig øje, vel? Det er sådan et fromageagtigt. En chokoladehat. Det er en chokoladekage. Der er noget i bunden. Ej, det er blod igen. Så har vi simpelthen spist færdigt, og vi tænker altså lige, at vi gerne vil vise jer det her sted, men også hvordan vi sidder. Så her kommer der lige nogle vampyrklip. Det var en mærkværdig oplevelse. Man kan godt mærke ham der vampyren derinde, der arbejder der. Han var ikke så glad for at filme. Jeg ville gerne have spurgt ham, hej, må jeg tage et klip af dig? Men der eneste gang, jeg tog kamera frem, så var han sådan... Og maden var ikke super god. Maden var dårlig, vil jeg sige. Men det var stadig sjovt. Det var sjovt. Hallo? Hallo? Ja, jeg tager den her fra gutter og gutinder. Jasmine er gået død. Vi er kommet hjem igen, og vi er mætte for i dag, fordi vi har fået en masse sjov mad. Hvilken restaurant / café var din yndlings i dag? 100% den der krabbe. Dancing crab. Er det rigtigt? Ja, altså alt andet var, synes jeg, var dårlig mad. Jeg synes, det var sjovt med vampyrsted. Selvom det var lidt dårlig mad. Vi håber, I synes, det var sjovt at se med i den her video. Vi skal bare i seng og pakke, fordi vi skal skifte hotel i morgen. Men glæder til endnu mere indhold her fra Japan. Husk også at smutte ind på vores Instagram og TikToks og følge med der. Poster vi også alt muligt fedt content. Det er altså ikke kun her på YouTube. Ha' det godt. Vi ses på søndag. Klokken 10. Hej! Hej.